Hej, jeg hedder Thomas. Jeg har været med til at bygge en grafisk brugeroverflade til Byg 5. I de følgende videoer vil jeg vise jer igennem, hvordan man taster et følgende konstruktion ind. Konstruktionen er bygget af et sæt på 3 meter, og så 5 meter til toppen. Så er den 6 meter bred og fast simpel understøttet i begge sider. Der er imiteret en vindlast kommende fra denne side, som giver nogle jævnfordelte kræfter. Vi har antaget er 10 newton per meter.